Hej og velkommen til Skisnis. I dag skal vi spille Minecraft. Okay. Hvad laver du, Jeppe? Det der er, hvad man kalder en emo. Hvad sagde du? Ikke noget? Løb, Jeppe. Løb, inden han dræber os alle sammen. Men vi kan jo bare løbe væk fra ham. Magnus, Vi kan bare efterlade ham. Magnus, det handler ikke... Løb, han er blevet sat fri. Magnus, det handler ikke om blokke, det handler om parkour. Ja, vi er så gode til parkour. Ja, jeg er meget bedre end dig. Kom! Hvis La, jeg la. har fået Minecraft, og jeg har spillet Minecraft siden jeg var 8. Ej. Der er et skelet. Ja, hvad vil du gøre, Nora? Du er jo Det pro ved jeg ikke. Minecrafter. Jeg har ikke sagt, at jeg var pro. Jeg sagde... Du er god til parkour, så undvig den skud. La. Stille. Gå væk fra skelettet. Jeg har et sværd. Hvorfor har du ting? Meget truende. Fordi at det var mig, der lavede dem. Nå. Skal det ikke Lad os tage noget træ. Jeg er død. Jeg dør også. Shit. Jeg har en god idé. Jeg vil beskytte mig lige. For sent. Jeg tror måske det er en god idé. Ja. Hvis nu det er, at vi slår, du ved, inventory til. Det er nok en god idé, Magnus. Vi er så gode til Minecraft. Det er helt utroligt, ikke? Og der er faktisk episode, for nu skal jeg slå for hvad. Ved hvad? Jeg har kun optaget i sådan 5 minutter. Jeg tror faktisk kun, jeg har optaget i 2. Jeg aner det ikke. Ja, det er sådan noget mad. Der er ikke noget mad dernede. Tro mig, jeg har et det hele. Nej, der er rumkød. Har du seriøst tænkt dig ad? Ja, okay. Det kan jeg godt se. Farvel. Hvad? Yes. Jeppe, han skulle gå, men nu er det os to. Midt i en optagelse, så bare sådan, okay. Emoen gik, farvel. Nå, der. Jeg er så død. Ja, du er... Må jeg fortælle om vores intro? At introen bliver sådan for helt... Ja, intro så sej, fordi at vi kan så meget love, at vi får en så sej intro, som vi slet ikke laver med et program, ligesom vores meget populære... NCGamers.dk. Ja, det var ikke det, jeg talte om. Det er bare bræk. Jeg mener meget, meget godt. vi Magnus, vi måtte ikke bande. Du bander om mig. Bræk. How could you? Og hvem siger, vi ikke må bande? Det sagde du. I må ikke Jeg sagde ikke, vi skulle sidde og sige fuck. Jeg sagde, vi skulle ikke sidde og sige fuck. Du har lige sagt det. Ej, det lyder måske... der er en creeper. Ja, jeg er en creeper. Der er et skelet et andet sted, for at blive skadet af en pil. Ja. Der er en jacuzzi hernede. En naturlig jacuzzi. Ja. Hvilken? Det der har jeg ikke tænkt mig at sætte en fødder i. Det er ikke det der. Det var den der herovre, der er et hul nede i jorden. Ej, skal vi ikke have det der kæmpe svamp? Jo. Kom, vi tager den store brune svamp. Hashtag totalt meget ikke sponsoret, men siger det her alligevel. Jeg bruger Apex Minecraft server hosting. Hvorfor skulle jeg så sponsoret? Det her er vores første video. Ja, på Skisnis. Jeg dør en zombie. Sig ikke en mini-zombie. Det er så meget mini-zombie. Norm, historietid. Hvorfor fortæller du os ikke, hvordan du fandt på navnet Skisnis? Jeg fandt på navnet Skisnis uden at tænke over noget. Netop. Bare en tilfældig dag. En tilfældig skoledag, for at være helt præcis. Ja, og det var faktisk i går. Ja, nej. Jo, det er torsdag i dag. Og det var onsdag i går. Ja. Ja, nå jo. Ja. Jeg kan skubbe til dig. Sidste gang, jeg tror serveren kører lidt forud i forhold til hvad meningen er, for jeg tror faktisk ikke. Klokken er lige nu klokken 21:08. Og serveren siger, at den er 21:05. Eller ikke noget, bare 25. For helvede. Nu bander jeg ikke. Ja, Magnus. Hvad? Jeg har virkelig lidt liv. Og hvor der var du?
Men så æd nogle chips. Kan man spise? Nej, det kan man ikke. Er du ikke ham der pretzel-fyren, så æd nogle chips? Pringles. Pringles, pretzels, det er det samme. Nej, der er blæk. Nej, fordi jeg kan ikke spise blækposer. What? Man kan bruge dem til at skrive med. Men der er ikke Ja, rigtig noget, man kan skrive. Men der er ikke rigtig noget, man kan spise. Magnus, hvor blev du af? Jeg har bundet til blækposerne. Magnus, kom herop igen. Jeg svømmer med blækposer. Ej, et skelet. Nu er jeg så fanget. Ej, hvem slår mig? Nej. Hvis du skyder mig nu, eller slår mig nu, ikke, så dør jeg. For hårdt. Ja. Skills virkede ikke. Men vi har da keep inventory. Tror jeg. Det virkede så meget ikke, fordi det her er Apex. Nope, virkede ikke. Nej, det virkede. Best server ever. Jeg kan ikke gå holde mig ved, for det skal det. Det er hvad der sker, når man køber sten i stedet for noget bedre end sten. Jeg skal ikke den creeper, den så mig ikke, og den vil helst ikke lege med mig, fordi jeg er rigtig farlig. Miau. What? Ja, jeg er en farlig tiger. Miau. Den creeper så mig, den følger efter mig, Magnus. Red mig. Jeg dør lige om lidt, Magnus. Jeg har 0 af min... Jeg fandt et æble. Et æble. What? Endelig kunne jeg spise det. Æbler redder dagen. Røde, saftige, lækre, store æbler. Hvad var det der for en lyd? What the fuck? Så spiser man et æble. Hey, er det der hus? Nej, det var et træ. Jeg tror, du har fået den forkerte indlysning af, hvordan det er, man spiser et æble. Jeg er faktisk ret sikker på, at det ikke er sådan, man spiser et æble. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er et sted i verden. Hey, jeg kan se noget lys. Lyset for enden af tunnelen. Var det det, creeperen gjorde ved dig? Nej. Stakkels lille Pringles. Magnus, jeg er nødt til at give dig noget, når vi mødes en dag. Hvornår mødes vi en dag? Dengang vi finder en anden. Boom. Hvad skete der? Skal jeg lige TP til dig? Det må du vel godt. Jeg har fundet en witch. Nej, witch. Jeg tror, du skal gå væk, medmindre du gerne vil dø rigtig hårdt. Jeg dør ikke hårdt, fordi den her witch, som jeg har lyst til at kende noget andet, er ikke død af endnu. Nej, jeg døde. Den brugte Magico. Den. Jeg. Men den, jeg skulle, nej, ja. Det skulle jeg nok ikke. Magnus, der er keep. Jo, der var. Det er kit. Vi spiller ikke kit PvP, eller... Nej, men det er fordi, jeg sagde, der var ikke keep. Nå, der var ikke kit inventory. Keep? Jeg ved godt, det er en misforståelse. Nej, jeg spawnede min... Hvor er du hen? Nu lyder jeg ligesom Søren. Jeg ved godt, det er en misforståelse. Magnus, jeg er nødt til at give dig noget, jeg har holdt på i lang tid, lige siden jeg døde. Jeg stiller den her ved... Er du rødt kylling? Er du klar til at... Er den ikke flot? Jeg havde flint en stil, så jeg kunne brænde den. Jeg mener, ikke noget. Jeg hørte det godt. How could you? Så giver den bare til Jeppe. Kom her, lille Jeppe er ikke på. Nej, Jeppe, han gik for 2 sekunder siden. Det er ikke engang 2 sekunder siden. Hvorfor virker det som om vi slet ikke optager? Fordi det ikke er dig, der optager din noob. Men altså, hvis du er så bekymret, så tjekker jeg. Nej, men det... Og faktisk så optager vi stadigvæk. Jeg kan ikke finde der Magnus Optimus Prime et eller andet. What? Jeg ved ikke, hvorfor får jeg Magnus til Optimus Prime. Jamen i hele taget, hvorfor får du sådan nogle ting til sådan nogle ting? Det var sådan helt tilfældigt. Ja, det er mit hoved. Den er fyldt med fantasi. Ej, det mener også, jeg skrev en historie i dag for næsten 300 år.
Hvis du har gjort noget, vil jeg sige, I'm proud of you, son. Nej, der er en mini... Der er en mini zombie, Magnus, hjælp mig! En minion! Alferne, de er de værste af dem. Norm, jeg tror, du bliver nødt til at dø. Au. Jeg slår dig med en pil. Haha, hvad vil du gøre ved det? Din lille... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad den vil gøre ved det, men jeg ved, hvad laggen vil gøre ved det. Det er lækkert. Ej, du fik XP igen. Det var Nej. bare Jamen, jeg kan stadig godt få XP'en. Kom, Magnus, den er vej. Nej, ikke den der vej. Der er et skelet, der står lige der. Og den flækker mig ikke for hårdt, fordi at jeg er flink. Ja, du flækker af masteren. Au. Au, undskyld. Lag. Au. Nej, der er ikke medic. Bare så venner, må I godt lige subscribe til Antigamers.dk, nu ved det. Ja. Det sagde jeg bare. Du sagde lige, wow. Og hvis I vil have inkluderet link til alle de der mennesker, jeg ved ikke helt om de er personer, men i hvert fald levende ting, så har vi links i beskrivelsen. Nu har Hvad? du har smittet mig med kan ikke finde ud af at tale og kommer på dårlige undskyldninger for det. Symptomet. Jeg har fundet en skelet. En skelet. Skelet. Det ved jeg godt. Magnus, vi er væk fra hinanden igen. Jeg har fundet skelettet. Jeg har fundet dig. Det er Poner. Magnus! Poner noobs. Et liv. Magnus, prøv at se, om du kan finde mig. Hvor er du, Norm? Er du der eller der? Du kan ikke se mig. Nej, det kan jeg ikke. Du... Jeg er en hulemand. Fordi det giver god mening, at en hulemand går rundt med en krone på. Magnus. Meget god mening. Hvad? Og det er slet ikke, fordi en hulemand har mustache og jakkesæt. Og er hvid i huden. Det er slet ikke fordi, at en hulemand er en fyr, som er uden på en Pringles-dåse. Jeg dør også. Jeg kan godt lide, hvor lidt vi udfører den her episode. Og hvor meget vi dør i den her episode. Jeg har slet ikke nogen sticks. But I will. Læg. Mega meget hård læg. But I will we stick. Stick together. Ja, hvis det er ude på YouTube, må jeg meget gerne subscribe vores skole. Hvorfor er det, du kommer med så mange... Ej, nu må jeg gerne subscribe til alle, og så bliver der mig rigtig meget for mig. Der er creeper. Det har jeg godt lagt mærke til. Og der er et skelet. Magnus, hvad skal vores outro-sang være? Ja, det ved jeg ikke. Vi sidder og optager nu, hvordan skulle jeg bare tage stilling til det? Ja, det skal være no copyright sound Spectre. Et eller andet Spectre. Ja, kunne det ikke også lige så godt bare være sorry parodi? Nej. Det skal være Love Yourself remix. Nej. For you should go and love yourself. Vi sidder bare og synger Justin Bieber. Ja. Den her video bliver taget ned af copyright strike, fordi vi synger baby. Baby. Jeg kan ikke huske sangen, så jeg siger bare baby. Okay. Er det just like, eller... Vidste du godt, at den økse skader mere end et sværd? Det ved jeg ikke. Hvad er det egentlig, vi udretter? Kylling. Jeg har fundet et æg. 2 æg. Ej, så kan vi lave kage. Ej, jeg vil have min æg. Nå, jeg elsker æg. Dø kylling. For bamse og shus min daffel. Ja.
men nu om jeg tror snart, at episoden er ved at være 15 minutter lang, og vi har udraderet cirka 0 og natte og døde 24 gange. Så jeg tænker, at vi måske snart skal stoppe den her episode og genoverveje vores valg af at lave en YouTube-kanal og Skal vi så... med livet, og hvorfor... Jeg har fundet heste! Har du en god grund til, at vi er så dårlige til at lave videoer? Fordi det har jeg ikke. Jeg vil op på hesten! Eller jo, jeg har en god grund til det. Jeg bruger OBS. Hvilken... Når du skal have... Du skal have... Hvad er det nu, det hedder? Du skal have de der... de der weed før du kan gøre det. Mm-hmm. Weed? Mm. Magnus? Hvad? Weed? Ikke den slags. Ikke den. Heller ikke hø? Eller? Jo, hø, det er hø. Det er ikke smoke weed every day, det er ikke den. Det er hø. Det skal være vores outro-sang. Ja, okay. Smoke weed every day. Er vi ikke bare, prøv at høre, er vi ikke bare professionelle finder på vores outro-sang midt ind i episode? Jamen, så I må ikke høre vores outro-sang. Nej, fordi vi er professionelle. I har slet ikke hørt den. Magnus. Jeg dør hele tiden. Solen. Ja. Skal jeg lige kaste min 4? Nej, det gør jeg så ikke. Hvad? Du dør, Magnus. Du dør for... jeg dør også for hårdt. Jeg dør for hårdt igen. Der er monstre alle vejen. Kan du ikke gøre et eller andet? Ej, der er noget, der kommer et skelet, der slås. Dræb alt, hvis det er det. Jamen, du har også ting. Jeg har ingenting. Eller, jo, jeg har noget, men... Jeg har et sværd, som skader 0 og natter. Der er en økse, som skader lidt mere, men stadig 0 og natter. Hvad er natter? Er det ingenting eller sådan Oh my god, der er en af de der zombier, som jeg ikke har set før. Nej. Der er 2 af dem. Det er de der nye villager zombier. Oh my... Hvordan ser de ud? De er sådan grønne, og så er de sådan grønt hår, og så er de sådan lidt blod i ansigtet. Ej, dem vil jeg... Ej, jeg er død. Er de stadig kendt ved dig? Jeg er død. Jeg sidder og siger, at du ikke trykker på respawn. Jeg er hen ved respawn-stedet. Ja, men så vil vi gerne stoppe episoden, fordi vi ikke kan komme hen til det sted, hvor vi var lige før. Og tak fordi I tog jeres tid til at se os udradere sådan cirka ingenting, og spildte, lad mig se, 17 minutter og 59 sekunder på noget eller det, ikke? Tak fordi I spildte jeres liv, og... How's the grandpas? My name is Peter. Nå, det er ikke en intro, det er en outro. Det ved jeg godt. La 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 la. Ja, men vi ses, tror jeg. Har du stoppet? Farvel! Hej hej!